Hi, ich höre Saki. Was nagt rum? Saki, Saki. Hör Saki. Saki, Saki. Du hör Saki. Pro Snacks und Patata. Ich werde von der. Ah, Pro, hey. Hey, Danmark. Ich sage auch klar, dass Männer haben Pro, der oder zu Tanzen. Also, das ist liksom jeg hedder Mika. Så hvis jeg er i USA, så kalder jeg heller ikke Mika, og så kalder jeg Michael, ikke? Nå, jamen, nu er det altså mig, der har givet ham navnet, og jeg vil altså sige, at jeg siger det også Saki. Og jeg ved udmærket godt, hvordan man siger det rigtigt, men det er jo... Esma er Zaki, Esma. Det er Esma ikke Zaki lige, og jeg gætter ikke Esma Zaki. Ved du hvad, altså jeg kan forstå ikke, at lige pludselig skal til at snakke arabisk og... Ja, ved du hvad, har jeg sagt til ham? Hvad har jeg sagt til ham? Jeg har sagt til ham, du hedder Zaki. Hvorfor? Fordi din forfar, han hedder Zaki. Det betyder intelligent. Ved du det godt det, eller ved det? Ja, det ved jeg udmærket godt. Ja, men prøv nu at høre, Erik. Altså, der er overhovedet ikke noget med det, hvordan du udtaler. Det har noget at gøre med, at når du er i Danmark, så bliver du nødt til at snakke dansk. Du bliver nødt til at kunne udtrykke dig på dansk. Ved du hvad? Det er faktisk rigtigt, hvad du har sagt. Og det kan jeg også gøre. Jeg kan godt snakke dansk. Så det er ikke noget problem. Ja, prøv at høre. Jeg kan... Eller hvad sker der for det der potato? Skal han fortælle mig, hvordan jeg skal snakke, eller hvad? Nej, men det er jo ikke noget med det. Han behøver ikke fortælle dig, hvordan han skal snakke, jo. Det er bare det er normalt, jo. Altså, selvfølgelig, du skal kunne snakke sådan udtryk, der er formfuld, den der har et godt ord for os. Hvad for noget formfuld, den der? Sådan, hvorfor snakker du sådan der, som potato, eller sådan noget? Prøv at høre, jeg hedder bare Saki, okay? Ja, jeg hedder bare Zaki, okay? Så bare, okay, fint nok. Så bare kom hen og se det der stykke, jeg hører stemmer, okay? Ja, der er et stykke, der hedder Jeg Hører Stemmer, og det kører på Teater Sort-Hvid fra den 22. oktober. Og prøv at høre, jeg synes, du slet ikke skal komme. Ikke? Du skal slet ikke støtte de der muslinger med de der penge. Ikke? Ved du hvad, jeg synes, at det er en forfærdelig ting at kalde folk andre folk. Ja, og der er jeg fuldstændig ligeglad med. Ja, jeg synes, at du skal komme. Det er flot. Jeg tror, det bliver meget flot til dig. Det tror jeg ikke.